Dine lytteantenner, de er drejet ind på Niche-magasinet med Allan Sindberg. Yes, jamen velkommen til Niche-magasinet. Mit navn, det er Allan Sindberg, og i dag er emnet fribrygning. Og jeg har været inde og søge lidt. Det er jo det her program, hvor vi tager fat om niche-emner, niche-sportsgren, niche-interesser, niche det ene og det andet, og ligesom sætter det under lup. En niche, som er for lille, for smal til at have sit eget program, eller magasin, om du vil. Og i dag er altså emnet fribrygning. Jeg har en gæst i studiet, men først vil jeg godt lige nævne for jer, kære lytter, hvad jeg ligesom har fundet ud af, når man undersøger fribrygning på det der her internettet. Det er faktisk ikke sådan lige til. Det, der mest kommer frem, og det er måske meget naturligt, det er simpelthen beskrivelser af brygning, som er det mest gængse for sportsgren inden for den her slags kampsport. Og lad mig lige læse op her inden fra, det er så Hammel Gymnastikforenings hjemmeside, hvor de har en lille liste over, hvad er brygning. Brygning er en kampsport uden spark og slag. Man har mulighed for at bruge sine kræfter på en god og fair måde, at slås for sjov under givne rammer. Brygning øger den enkeltes kropsbevidsthed, koordination, smidighed, balance, styrke, selvtillid, hurtighed og udholdenhed. Det er ellers ikke så lidt. Brygning styrker altså det motoriske og er for alle, som kan lide at bruge deres kræfter. Brygning er en af verdens ældste sportsgren. Det gælder om at kaste modstanderen, det vil sige for ham eller hende ned på ryggen, så begge skuldre rører ved madrassen, og samtidig selv undgå, at modstanderen får udført sine greb. Der findes små, mine damer og herrer, 200 greb. Så der er altid noget nyt at lære. Nå, men det man jo bliver mærke i her, det er jo altså, det er brygning, ikke også? Og så slår jeg så fri brygning op her på internettet. Og så står der stilart inden for brygning, hvor benspænd og greb under bæltestedet er tilladt. Modsat græsk romersk brygning, altså den slags brygning, jeg lige har læst op fra. Nå, nok om det. Jeg har en gæst i studiet her, og det er min kollega fra Radio, vores teknikchef her på Radio, men altså dagens gæst her i Niche-magasinet, Rune Ingemann. Velkommen til. Ja, tak skal du have. Yes. Nå, men Rune, jeg ved jo, at du er jo noget interesseret i fribrygning. Vil du ikke lige sætte scenen for os? Hvad vil du sige, fribrygning er? Fordi mange tænker brygning, eller måske ligefrem wrestling. Hvad er forskellen på det, der er helt? Ja, altså, tak for spørgsmålet, og tak fordi jeg måtte komme med ind og snakke om fribrygning. Fordi at det har været en stor hobby for mig i mange år, altså siden jeg var dreng. Og den brygning, du beskriver det tager mig jo bare tilbage til Ringe Bibliotek. Altså, hvor vi sagde jo til Ringe Bibliotek? Ja, altså det var det, hvor vi kunne få lov til at træne vores fribrygning dengang. Jeg var knægt der. Og, men den skal lige her igen, Rune. Det er meget interessant, synes jeg. Altså inde på biblioteket, der var I i gang med at bryge. Ja, det var det, vi fik lov til altså man skal jo ligesom få lov til at bryde et eller andet sted, og dem, der ligesom var bestyret hallen i Ringe, de var skudt så glade for, at der var sådan en kampsport på det tidspunkt. Så vi fik lov til at låne et lokal om bag ved biblioteket, eller det var en del af biblioteket. Det var sådan det var et rum, der ligesom stod ledigt. Og der gik mig og mine to venner især. Vi var faktisk 3, eller vi var faktisk 4, men altså den sidste snakker jeg ikke så meget med han hedder Kai. Men det er lidt lige meget. Det var mig og Per Slat, der ligesom kørte den klub der. Og det var enormt, det var en enormt god tid. Og så var Kenneth med os. Okay, og så bryder jeg altså leger, de slås og sådan noget på biblioteket der. Ja. Og men så hænger det ved dig. Ja, det gør det altså. Det gør det. Det gør det jo på den måde at forstå. Altså, hvad går vi i sådan noget 7. og 8. klasse eller sådan noget? Helt 7. og 8. klasse, det er måske allerede. Og til at starte med, der startede det jo bare lidt som sådan noget, hey, skal vi lige lægge arm? Og så finder det, og så udvikler det sig lidt til en lidt slåskamp og sådan noget der. Eller sådan noget, hvor vi står og skubber hinanden, kan jeg huske. Det var et tilfælde. Altså, nu er det en episode, jeg snakker om. I et frikvarter derude. Og så kom Per Slat tilbage og sagde, prøv her,
Jeg vil godt være med, at jeg kan få dig til at ligge på ryggen, uden at du kan bevæge dig. Og så sagde jeg, prøv Per Slat. Jeg vil kende ligesom godt din dåbsstatus. Jeg tror nok lige, at vi er hvem den største af os to er. Ikke? Så jeg sagde selvfølgelig ja til det, og så fik jeg mig kraften vendt om. Okay. Ja. Og jeg kunne ikke komme ud. Og det er uden spark og slag, det her? Det er uden spark og slag, det er på det her tidspunkt. Det er sådan set brydning, kan du sige. Det er det. Og han får mig sådan, og det der startede det, så viser han mig bogen, og vi griner af det, og vi bliver gode venner igen. Altså, vi var jo fint nok venner, men altså efter sådan en kamp der, så bliver man jo sådan lidt, hvad fanden helvede. Og så blev vi så gode venner. Igen. Og så blev vi så gode venner igen, og så viser han mig den bog der. Jeg kan ikke huske, hvad det var noget med brydning i hvert fald. En brydningsstige eller sådan noget. Nej, det er en anden en. Jeg formiksler det i de der. Yes. Bøger der, de år der. Men altså, hovedsagen er, at jeg går ligesom all in i det, i hvert fald. Ja. Hvis jeg lige må supplementere. Altså, du fatter interesse for, at vi er venner, og vi er ikke bare ungdommen, men nærmest barndommen, kan du jo sige også. Ja, det må jeg sige. Men så kommer det så frem til, men så kommer Kenneth med. Okay, jamen, så tager vi der, yes. Kenneth var lidt mindre end os, som jeg husker det. Vi gik i samme klasse, tror jeg nok. Men det laver nærmest sådan en Fight Club, eller hvad? Sådan, som man kender det fra filmen. Ja, det var det jo faktisk lidt, og vi kan faktisk huske, at vi så Fight Club. Der var vi alle fire inde. Der var vi faktisk venner alle fire, stadigvæk der. Altså den sidste, der, som var fjerdemanden, som ikke rigtig var med, det var Troels. Og han ville ikke være med, fordi vi fandt ud af, at Troels ville være med af andre årsager, kan man sige. Ikke? Ja, så... Og han fik faktisk en ordentlig test der på et tidspunkt, fordi altså det var en anden tid dengang, men vi fandt ud af, at Troels var homoseksuel, og det skal man jo være fri til at gøre, hvis man vil det. Ja. Men der var lige noget i den overgang der, det var Fight Club, og det var sjovt og sådan noget der. Så var der nogle ting, som han havde misforstået. Der var lige pludselig et greb, som han hævde op, som vi ellers som vi havde læst os til, og som man ligesom fik sagt, det er min version af det, og det er... Det er sådan en meget speciel greb. Altså nu sagde du selv, der var over 200 greb der. Det var et greb, der hed Cobra uden Ballofix. Hvor meget? Cobra uden Ballofix. Hver greb har sit eget navn, simpelthen? Ja, der er 200 grebe. Ja, vi fandt også på vores egen. Det skal jeg sige. Det blev først senere hen. Men Cobra uden Ballofix, det er sådan en rimelig anerkendt greb, faktisk. Jamen, det er for at gøre en lang historie kort, der fik Troels lidt forkert fat i kobraen der, kan man sige, også hos Per. Og så var Per Slat pissur, og der kom det også, altså det var også lidt derfor, han blev kaldt Per Slat senere. Ja. Men, det er en anden historie. Yes. Nå, men hvad sker der så med... Jeg er ret til at høre, hvad i forhold til wrestling? Er det noget, der kommer ind? Fordi wrestling er jo, hvis vi lige skal sætte scenen for lytterne her, også, så wrestling, det er jo en professionel sport, eller er det en sport? Er det mere underholdning? Specielt i USA, ikke også? Og inde på nettet her, så står, wrestling bliver betragtet som atletisk scenekunst med elementer af brydning og teater. Og stammer fra 1800-tallet, hvilket overraskede mig. Ja. Hvor det typisk var en del af karneval, og de viste tilskueren, hvor stærk mænd egentlig kunne være. Den moderne udgave af wrestling består typisk af forskellige slag og gribeteknikker, og kræver intens specialtræning og ekstraordinær fysik at udføre. Jeg tror, de fleste har set det her, hvor man de kaster sig jo hen over hinanden og ryger rundt og sådan noget der. Men det er vel ikke altså... Nej, men altså, jeg kan godt huske, at det kommer jo til Danmark der i slut af 90'erne, der med Asbjørn Ries der, spis sundt, hold dig sundt, og hold dig i live, eller hvad fanden det var, ja. Han havde sådan en slogan. Og så begyndte vi jo også lidt at kaste rundt med hinanden. Det var det, vi begyndte at så bruge slag. Altså, det var lidt samme periode der med... Hvor han røg ud, han troede det, og der begyndte vi at bruge slag, og så var det altså... Og så kom der jo ikke så lang tid efter det helt store MMA. MMA, som det er jo her i USA. Der hedder fribrydning MMA, og der må man godt slå. Og det er sådan lidt det er jo en... Hvis man forestiller sig, at fribrydning, på den måde, du beskriver det med de der slag der, romersk og græsk og sådan noget der, det er jo en evolution, kan man sige. Det er en evolution, vi bevæger os imod, og nu er vi oprejst i et bur, og vi smager hinanden fuldstændig.
Yes. Og det vilde af ved det er, at det er de samme greb, du bruger. Så man kan sige, det er faktisk wrestling, som står lidt alene, som det her mere Det synes teater. Ja, Hvor de andre, det er sgu slåskamp. faktisk. fribrydning er slåskamp, altså. Jeg kan huske en oplevelse med Kenneth, hvor han ikke kunne få hver 4 minutter. Kære lytter, du lytter til Niche-magasinet med Allan Sindberg. Jeg har i dag besøg af Rune Ingemann, som er meget interesseret i det der her fribrydning. Ja. Og det her, det er jo et program, hvor vi undersøger nicher. Det vil altså gældende interesser, sportsgrene, hobbyer, så videre, som er for smalle, for små til at få deres eget program. Og således får en episode her i magasinet. Rune, Ja. du har haft en kærlighedsaffære med fribrydning i mange år. Hvor er den hen nu, han har sagt, interessen? Jamen, det er mest foran fjernsyn, det er. Altså, det er ikke fordi, at jeg ikke... Nogle gange, jeg er privilegeret i, at jeg har 2 sønner. Og den ældste, han kan da godt... nogle gange, hvis han sidder for længe foran computeren, så kan han da godt lige ryge om i en degn i vejen, ikke også? I en hvad for en? Altså, han ryger om i en degn i vejen. Degn i vejen. Ja, hvis der er en degn i vejen, det er sådan gammelt... Altså, det er et af de der fribrydertricks fra middelalderen. Nå, det er greb også? Ja, det er et greb, undskyld. Altså, okay, yes. Det er et greb tilbage fra middelalderen, hvor det var, at hvis man så en degn, der gik i vejen, altså der var... Så det er den myten af. Så tog man lige degnen, og så fik man ham lige ned i et buskage hurtigt. Okay. Yes. Nå, okay, ja. Så kan han godt lige få undervisning af det, han har sagt. Ja, nej, altså jeg har prøvet at undervise ham i det, ikke? Men det er mere noget, nu fordi han vil bare sige foran en computer, det er hele tiden at spille sit Fortnite, eller hvad fanden det er, han laver. Så hvis jeg ligesom siger, så nu kommer du sgu lige op af stolen, kammerat, ikke? Og hvis jeg så ikke lige gør det, så får han sgu lige en gang. Ja, på den måde, yes. Okay. Så kan det godt være, at han lige får punkteret på slænen. Ja, lige præcis. Okay. Men kan du prøve, her inden vi skal sige tak for i dag, kan du prøve ligesom at sætte scenen i sådan en fribrødkamp? Hvordan kunne det se ud? Altså, hvor er vi henne? Hvor kunne det være henne i verden? Og jamen altså, de helt store kamp der med Conor McGregor og Ubibi, eller hvad han her, Kababi, Nurmagomedov, de er ret vilde. Altså, det er jo sådan en kæmpe stor, der skal forestille sig, altså det er Las Vegas. Las Vegas, der er den er ramme omkring, altså deres arena. Det kan være TB Arena, eller hvad fanden det er for nogle arenaer, de har derovre. De har jo en kæmpe stor arena i forbindelse med de der kæmpe store hoteller, kæmpe store casinoer. Det hele er altså kæmpe store, det gør. Og så kommer ham, den lille Conor McGregor, kommer ind på sådan her slasker rundt med armene, sådan uge af. Han er en abe, ikke? Og han kommer slaskende ind der, så hvor han lige kommer ud fra toilettet og har lagt en ordentlig lort. Han er bare selvtillid og tynd som helvede, bare kommer vane ind, ikke? Og høj musik, ikke? Og folk skriger og jubler. Han går direkte rettet mod et bur, som er 8-kantet. Det er oktagon. Så det er 8, ikke? Oktagon. 8-kantet, Ja, en oktagon. Det må være 8, ja. Så går han hen mod den, ikke? Med sin slaskede arm der. Så og publikum kommer helt på. Og hele mok. Inde i buret, der står der så en rimelig stor hakket makker fra Serbien, og bare ser ud, som om man bare skal dræbe dig. Men han går bare ham der Ian der, han går bare slasker, ikke? Og nu skal han kraftigt med her bare klar på at gå ind og få et par på hovedet, ikke? Få en kataminmenu, ikke? 2 flag og en skal. Og så er han ellers bare total. Og så starter, og så er der et eller andet bla med en dommer, og du skal huske, at vi skal helst overleve, og han skal også overleve. Alt muligt pisse, ikke? Indtil sagen, dang, så starter den. Bing, der er en klokke over i scenen. Der siger en forholdsvis fyre ned på scenen, der hedder Dana White, og det er ham, der ejer hele lortet. Han sidder og råber og skriger dernede, men alle råber og skriger. Nu starter det, ikke? Conor McGregor kommer ind, der er lige lidt sådan tøven, hvor der lige sådan chatter lidt til hinanden. Og sådan noget. Boksekamp-agtigt. Ja, lidt bokse, for du må også godt bokse lidt, ikke? Lige pludselig, så starter brygkampen. Så den ene far bare hen på den anden i underlivet, der, ikke også, og får ham væltet ned, og så kan det være, at måske det er sådan noget parfumeret rigsret, det starter med, ikke? Et greb, der hedder parfumeret rigsret, hvor man lige kommer ind under armhulen med den anden, så han bare lige kan få lugtet. Hvad fanden der lugter det andet, der lugter helvede til. Så bryder han ud, kraftedeme han bryder ud. Og så tager fat i den anden, så kommer han op i sådan, og får han måske fat i ham, og så er det sådan Pols palleløfteren, du ved. Det der greb der, hvor du får fat lige og så palleløfter du det sådan lige op, ikke? Også som Pols palleløfter, og kaster, bang, ned i gulvet, mand. Sådan der, lige nede i en skurk med headset der, ikke?
Og sådan hele tiden, ikke? Og så lander han der, og så over tager fat i ham, så lander i sådan en skurk i headset, ikke? En skurk med headset. Og så bare, altså, så holder han om det, ikke også? Så kan det være, at han bryder fri, han laver sådan en omvendt regnjak. Så laver Conor McGregor en omvendt regnjak, kommer fri, og så... så er der boksekamp igen, så kommer boksekamp igen, ikke også? Og så lige pludselig, uden Conor McGregor ved det, så Khabib Nurmagomedov laver bare sådan en flagmus uden dagslys. Hvor blev han af? Det er fordi, der er 2 greb, der minder mig om hinanden. Der er flagmus i daglys, og så er der flagmus uden dagslys. Det er jo selvfølgelig, hvor du ikke lige ser, at den kommer, jo. Fordi at de er så hurtige, jo. Så kommer han så i den der flagmus uden dagslys. Der lukker ham ind der, og så hvor fanden blev han af om det, McGregor der? Og så bryder han så ud, og så ned og får fat i hans ben måske, sådan når han det får fat i benet, og lige får ham ned, bang, der, så lander han på røven, og så slår han ned i foden på ham der, og giver ham sådan 3 karbonader i strømpen der, ikke? 3 karbonader. Og så laver han Morten Kork uden grydelåg på ham, så kan han ikke komme fri, og så er han bare dø. Eller ikke dø, men så er han færdig, ja, så er han færdig, ja. Ja, okay, ja. Men det er altså MMA og fribrydning, og ikke wrestling. Nej, ikke wrestling. Nej, det er fribrydning, ikke? Det er nemt det der, ja. MMA. Ja. Nå, men spændende. Rune, kunne du forestille dig selv at gå i gang igen? Nej, jeg er slet ikke i form til det, altså. Så skal... Ej, det er sgu ikke i form til. Man skal aldrig sige aldrig. Jeg vil sige, når først de små, de er store, ikke? Men der bliver ved med at komme små hele tiden. Det har du selv lige været vin til, ikke? Ja. Så... Nå, men jamen, spændende. Ja, kære lytter, det var en omgang Niche-magasinet her, hvor vi altså var omkring emnet fribrydning. Og jeg glæder mig allerede til næste udgave, hvor vi skal se på akvariefisk i programmet Vi med Checlear, som handler altså om Malawi Checlear, som er en meget velegnet akvariefisk, man kan have. Og så skal vi have en gæst her i studiet, en af Carsten, som er rigtig glad for Malawi Checlear, og har hans egen lille hjemmeside, hvor det fremgår, hvordan du kan have anskaf og holde et akvarie. Rune Ingemann, tusind tak, fordi at du vil gæste Niche-magasinet her til at snakke om fribrydning. Og har man lyst til at prøve fribrydning, eller at se et, hvor går man så hen, Rune? Ringe Bibliotek, de har sådan en opslagstavle, hvor man faktisk godt kan være heldig og se, om der står nogle rum ledige. Jo, men hvis du nu ikke lige er i Ringe, altså er der et sted, man kan... ja, på den måde. Altså... Ja, jo. Jamen, der er jo Dansk Fribrydersamfund. Okay. Dansk Fribrydersamfund.dk, tror jeg, det her. Okay. Yes, jamen, det er jo bare med at komme i gang og kontakte dem, hvis man har lyst til det. Ellers kan man jo finde noget, hvis man gerne bare vil se som tilskuer, som du selv gør, slaske ned i sofaen og se en fribrydning. Så er det med at følge med i dagspressen. Det var Niche-magasin for denne omgang. Mit navn det er stadigvæk Anders Sindberg, og vi høres ved.